Myggestik del 2. Senere tumlede de ind i hans lejlighed, trak deres tøj af og smed det fra sig på gulvet. Han vendte ryggen til hende for at tænde en lampe. Hun bøjede sig ned for at lirke fødderne ud af strømperne, og så rejste hun sig op og fik øje på hans røv. Hun udstødte en forskrækket lyd. Han vendte sig mod hende. Vend dig lige om igen. Hvad fanden er der i vejen med dig? Han havde næsten glemt det. Hun kom hen til ham. Vend dig nu. Men han blev stående, tyssede, tog fat om hende, kyssede hendes hals, og hun søgte med hånden efter det, hun havde set og stivnet, trak sig væk. Har du fået byttepest? Nej, lad nu være. Lad nu være. Jeg kan fandme da ikke dyrke sex med dig, når du ser sådan ud. Hvad er det for noget? Det må da gøre helt vildt ondt. Han lukkede. Det er ingenting. Kom nu, Heidi. Men Heidi ville vaske hænder, og hun ville hjem. Hun glemte sine strømpebukser. Han var forbandet. Han ville gerne have stukket den ind i hende. Det havde han hårdt brug for. Det var først nogle dage efter, mens han sad i møde med en svensk kollega og sin makker Stig, at det gjorde så ondt, at han næsten ikke kunne koncentrere sig. Han rykkede uroligt rundt på stolen. I løbet af dagen svulmede hele ballen mere og mere op. Om aftenen havde han feber. Han ringede efter Charlotte. Han lå på maven og frøs. Charlotte sagde, du skal fandme se dig selv. Du ligner en bavian. Hun sukkede dybt og lagde forsigtigt hånden på hans lænd. Hun sagde, at det så ud til, at der var kommet en hel masse små bylder rundt om den store. Hun ringede til deres morbror, som var læge. Han grinede og spøgte med, at han vist altid havde haft lidt ondt i røven. Så ringede han selv til vagtlægen, som kom 10:30, kastede et blik på ham, spurgte, hvorfor i alverden han ikke for længst havde været hos sin egen læge og sendte ham på skadestuen. Det så ikke godt ud. Bylderne skulle skæres væk. Og det blev de så. Han kastede op i en papbakke. Det gjorde ubeskriveligt ondt. Bagefter lagde sygeplejersken et kompres af gase og sagde, at hjemmesygeplejen ville komme og skifte forbindingen, når han kom hjem. Han tænkte på gamle mennesker, der skal vaskes og have skiftet ble. Han var indlagt et par dage. Han fik penicillinkur, lå på siden i sengen, forsøgte at arbejde, døsede og så fjernsyn. Feberen faldt en lille smule. Han forlangte at komme hjem. Moren hentede ham. Hun kørte bilen. Han lå på bagsædet, tavs og forkrænget. Moren sagde, nu skal du bare komme der, lille skat. Hold nu op med det der. Jeg er ikke syg, sagde han. Det er bare et myggestik for helvede. Han ringede til Stig og sagde, at han blev hjemme et par dage. Han tog sine piller. Hver morgen kom sygeplejersken, en patentlig ramt kvinde, som så ud til at have været meget smuk som ung, og trak den blodige gase af ham, rensede sårene og lagde nyt på. Men nu steg feberen. Han kaldte hende smukke. Hun smilede og rystede forlent på hovedet, mens hun tog hans temperatur. Han havde ingen appetit. Derimod kom konstant hovedpine og efterhånden også ondt i bihulerne. 8 dage efter, at han var kommet hjem, fik sygeplejersken ordnet det sådan, at en sygetransport bragte ham tilbage til hospitalet for at få taget nye blodprøver. Det viste sig, at han havde fået stafylokokker, mens han var indlagt. Mere antibiotika, og så hjem igen. Charlotte kom over med suppe og rødvin. Men om natten vågnede han ved, at han ikke kunne få vejret. Han ruskede i Charlotte, der som sædvanligt var faldet i søvn på sofaen i stuen med alt sit tøj på. Hun satte sig fortumlet op og tændte lyset. Så skreg hun og holdt sig for munden. Han var svulmet op til ukendelighed. Hans overkrop, hans hals, hans ansigt, rødt, tykt og uformeligt. Charlotte løb klynkende, hysterisk hen til telefonen og ringede efter en ambulance. Han ville rejse sig, men hun råbte, bliv liggende, bliv liggende. I bilen gav de ham med det samme en indsprøjtning. De målte puls og blodtryk. Så satte de udrykning på. Han kunne næsten ikke se ud af øjnene. De løb med ham op og ned ad de lange gange. Så endelig nåede de frem. En hel masse bekymrede ansigter samlede sig over ham til en grå udflydende masse. Det var penicillin. Han kunne ikke tåle den, forklarede lægen ham. Du har haft en voldsom allergisk reaktion.
Det var i sidste øjeblik, du kom ind. Så jeg synes, vi skal glæde os over, at din søster var hurtig på telefonen. Lægen smilede og klappede hans skulder. Men næste morgen kom der svar på nye blodprøver, og nu kunne de helt tydeligt se, at der var tale om resistente bakterier. Han råbte af personalet og nægtede at tage den latterlige natskjorte på, for ikke at tale om underbukserne. Han kunne ikke lide maden, han kunne ikke lide lugten. Alting var ægelt. Man bliver syg af at være her. Han rasede. Han lå på en stue med små lavsiddende vinduer. Hospitalet var bygget, dengang man for enhver pris ville spare på glasset. Det kunne han ikke lade være med at tænke på. Hver gang hans blik gled over de små klukhuller ud til verden, tænkte han på det. 1973. Måske 75. Oliekrise. Man tænkte kun på at spare på dyre materialer, som for eksempel glas. Det drev ham til vanvid. April. Han var syg. De sendte ham hjem. Han kom ind igen. Meget syg. Ny medicin. Hjem. Smukke låste sig ind og puslede et eller andet sted i nærheden af ham. Hendes kølige hånd mod den varme hud. Tilbage til afdelingen. Flere prøver. Vævsprøver. Blodprøver. Urinprøver. Arterien begyndte at flyde ud af ørerne på ham. Hans øjne og næse var lukket og klistret af grøn pus. Han havde hele tiden kvalme, efterhånden også diarré. Senere blodig diarré. Han lå og så på den gennemsigtige slange, hvor igennem et sulfurpræparat 3 gange dagligt blev transporteret ind i hans åre via et drop i håndryggen. Hans morbror ringede og forlangte at tale med overlægen. Det kunne ikke passe. Der måtte være noget, de kunne gøre. Det var der ikke. Jo, der er så, sagde Charlotte. Vi kan håbe og bede til, at du bliver rask. Han havde ikke kræfter til hverken at håbe eller bede. Han følte sig efterhånden som en bunke kød, der var ved at gå i opløsning. Men også, det er ikke sandt. Fornægtelse. Aggression. Senere anfald af panik. Åndenød. Han skiftede igen til anden medicin. Og til en ny slags. Infektionen bredte sig. Han blev flyttet til enestue. Han talte i vildelse. Pede kom og fik et grineflip af den anden verden. Fordi han så sådan ud. Og han grinede med, så godt han kunne. Næsten taknemmelig over brorens latter. Det er det helt almindelige. Hold kæft, hvor ser du ud, mand. Du ligner lort. Men det blev værre. Og det gik stærkt. Ikke kræfter til at sætte sig op. Ringe på klokken. Klø sig på benet. Holde glasset med vand. Lægen gentog. Desværre er bakterierne i princippet multiresistente, og han satte sig op på sengen. Vi har besluttet at overflytte dig til Rigshospitalet. Jeg har talt med dem. De tager dig ind allerede i aften. Lægen bøjede sig frem og sagde fortroligt, jeg er nødt til at være ærlig over for dig. Vi kan kun håbe det bedste. Juni. Sommer. Er det ikke? Han forsøger at løfte hånden til en hilsen. Charlotte smiler, men Charlotte ved ikke, hvad hun skal gøre for at trøste ham. Hun ringer efter deres mor. Det er det sidste, han har brug for. Moren er rystet over, hvor meget han har tabt sig siden sidst. Hun medbringer stegt kylling med kartoffelmos og mader ham med en teske. Han brækker det hele op igen. Han ønsker, at hun skal gå. Det der bekymrede gamle fjes, som sørger. Hun græder ned i kartoffelmosen. Han føler skyld. Han lukker øjnene og lader som om han sover. Han åbner dem på klem. Nu spiser hun resten af maden med teskeen direkte op på Tupperware-dimsen. Senere falder han rigtig i søvn. Og der er et vandfald, som vælter ned over klipper, og en lyd, som er ved at springe over hans hoved. Er det da ikke sommer nu? Så ligger han igen på knæ på gulvet i det lille badeværelse og kaster op. Han befinder sig på afdelingen for epidemiske sygdomme på Rigshospitalet. Og nu beholder vi dig, sagde lægen. Dit immunforsvar er brændt sammen. Sådan kan man måske udtrykke det. Vi gør, hvad vi kan, men jeg kan ikke love noget. Han har svamp i munden, i tarmen, på hænderne. Han har næsten ikke mere hår på hovedet. Han har tabt 25 kilo på 3 måneder. Han hører Charlotte ringe til Stig. Hun tror, han sover. I går, mens jeg var her, hjælper 2 sygeplejersker ham ud på toilettet. De vil forsøge at bade ham. Jeg står i døråbningen, og han gylper en tynd grøn væske op i håndvasken. Så ser jeg, at der løber afføring ned af hans ene lår.
Så besvimer han sgu. Stig, jeg troede fandme han døde, bare sådan, faldt om, men der var puls. De beder mig så hente hjælp, og så må 3 mennesker løfte ham op og bære ham tilbage til sengen. Det er så ydmygende. Han stinker langt væk. Du er simpelthen nødt til at besøge ham. Han tænker på, hvad han har rørt ved. Rørte han ikke ved toilettet? Rørte han ved stolen? Støttede han sig ikke på stolen på vej over til vasken? Har han rørt ved bakterier? Bakterier, der måske har fundet vej ind i hans krop? Han vil ikke have, at Charlotte kommer tæt på. Han beder hende hele tiden om at vaske hænder. Hun kommer ikke så tit for tiden. Hun er nødt til at passe butikken. Forbereder udsalg. Der er meget travlt. Sommerudsalg, det helt store. Og, som hun siger, grædende hysterisk. Jeg er også nødt til at leve mit liv, ikke? Jeg er også nødt til at passe på mig. Det er en erkendelse, hun er nået frem til, siger hun. Det har været en lang proces efterhånden. Mere end 3 måneder nu. Hun drikker sig fra sans og samling til havefesten hos Stine og Jakob. Hun sidder på skødet af en sort mand og synger. Han indser ikke, at hun bliver væk i lange perioder. Der er syner og skygger og ansigter, der kommer tæt på og forsvinder igen. Kvalmen, en snærende hund, der presser sin våde pels mod indersiden af hans spiserør. Den evige susen fra rørene eller fra hans egen krop. De har transplanteret hud fra hans lår til hans balle. Han husker det ikke. Charlotte siger, hvor er det altså blevet pænt? Han tror hende ikke. Moren taler til ham, som da han var lille, trøstende, kærligt. Hun taler til han bliver rolig. Han bliver rolig. Han hører hendes stemme, som om den kom oppefra, som om den flyder ind i rummet, som væske eller gas. Endelig kommer Stig for at besøge ham. Han åbner døren, tager sig chokeret til munden og ser ud, som om han har set et spøgelse. Så trækker han sig tilbage. Døren glider i. Lidt efter kommer han helt ind på stuen og sætter sig på kanten af en stol. Han har en stor buket mørklilla blomster i skødet. Han hvisker. Hvad er det dog gjort ved dig? Liggesårene gør ondt. Han orker ikke. Samtalen er holdt hovedet sådan, så han kan se over på Stig. Og Stig siger næsten vredt. For fanden mand, hvor længe har vi kendt hinanden? Længe har vi ikke? Han bøjer hovedet. Jeg havde aldrig troet, at... Og Stig ligger blomsterne på natbordet. Lægger hånden på dynen, knuger dynen, synker. Tag de blomster ud. Umuligt at tænke på andet. Stig har rørt ved dem, og bagefter ved dynen. For Guds skyld, rør ikke ved mig. Stig ser bødende på ham. Men han lukker øjnene, og da han åbner dem igen, er Stig gået. Om natten forlanger han et spejl. Sygeplejersken holder det op foran ham. Kinderne er indfaldende. Huden hænger i store grå folder. Øjnene gule. Han ligner en, der skal dø. Næsten et lig. Han drejer hovedet og betragter sit betændte øre. Han havde jo set sin hule brystkasse og den slunkne mave. Arme og ben, der var forvandlet til knogler med hud på. Han havde rørt ved sin isse, men ansigtet, han vil skrige. Han har ikke kræfter. Sov nu godt. Sygeplejersken står i døren og har slukket lyset, så går hun. Så græder han. Juli at se sit eget ansigt. Han plages nu af voldsomme angstanfald. De giver ham medicin. Også for det giver de ham medicin, og det hjælper. Han sover mere og bedre. Hans tanker pakkes ligesom ind i vand. De støder ikke så hårdt mod hinanden. Han får sondemad, ilt, morfin. Han ringer efter bækkenet. Han beder om musik, det får han. Han ligger og hører Red Hot Chili Peppers. Og det er som om det tager toppen af smerten. Charlotte sidder i vindueskarmen og svinger med benene. Tøvende, smilende fortæller hun, at Stig og hun er begyndt at ses, at de faktisk er kærester nu. Er det ikke dejligt? Han mukker. Siger du ikke tillykke? I forråder mig. Hun der i solstriben med den blå himmel bag sig. Han hvis frede kun bliver til en snøften. Ingen kræfter. Charlotte siger, det er sjovt, ikke? Hvis du havde været der, havde jeg aldrig fået øjnene op for ham. Aldrig. Hun fniser. Han er jo ikke ligefrem et skov, vel? Og så indført. Men vi snakker simpelthen så godt sammen. Jeg har jo talt en del med ham på det sidste. Om dig, altså. Om din sygdom. Det var selvfølgelig sådan, vi lærte hinanden at kende. Sover du? Hun hopper ned og nærmer sig. Han slår ud efter hende med sin slappe hånd. Hun ser bedrøvet på ham. Jeg troede, du ville blive glad. Han forsøger at smile. Alt er tabt. Han giver det hele fra sig, kan ikke andet, og dagene flyder sammen med de lyse.